Velkommen til video nummer 10 om reaktionskinetik på kemi A. Den her video den skal handle om halveringstid og initialhastighed, og hvordan man kan bruge de to metoder til at bestemme reaktionsordner af 0, 1. og anden orden. Og at bestemme reaktionsordner er jo noget, jeg har gennemgået før, specifikt med 0, første og 2. orden. Så det her det repræsenterer ligesom et alternativ til, hvordan man kan gøre, hvis ikke man vil bruge de metoder, der er vist i andre videoer. Men lige med halveringstider kan man sige, at halveringstiden som koncept er også noget, der har en mere bred udbredelse i naturvidenskab. Det er fx også noget, man bruger ved medicindosering og ved radioaktivt henfald. Men for en kemisk reaktion, hvad vi så mener med halveringstid, det er jo, at hvis vi kigger på, hvordan en reaktion forløber, og her er det, hvordan koncentrationen af en reaktant ændrer sig over tid, så vil vi gå ind og se, at her der starter vi ligesom med, at der er to mol per liter, så halveringstiden til den her reaktion vil til en start være, at man giver og se på, hvornår det bliver ligesom blev halveret, så hvornår er det er en mol per liter. Hvor lang tid går der med det? Og så kan man igen spørge, jamen, hvor lang tid går der for, at den her en mol per liter er halveret til en halv, og den halve mol per liter er halveret til en fjerdedel. Og det kan man jo gå ind her på grafen ligesom at aflæse, men det væsentlige her er, det er ligesom det, vi gerne vil bruge til at vise, at man kan karakterisere, om en reaktion er 0. første eller anden orden. Og som man også kan se på grafen her, så vil de her halveringstider, som vi ligesom kan gå ind og definere til en hvilken som helst koncentration, de vil ikke altid være ens. Så det er ligesom noget af det trick, vi skal bruge. Så lad os prøve at bestemme halveringstiden for 0. reaktioner. Der kender vi jo allerede hastighedsudtrykket og funktionsudtrykket fra tidligere videoer. Og halveringstiden, det vil jo bare svare til, at vi skal finde den koncentration af vores stof af, hvor at vi har nået det halve af vores startkoncentration, som vi kalder for A0. Så vi tager dybest set det her og indsætter i vores funktionsindtryk. Så får man noget, der ser sådan her ud. Og det vi så gerne vil gøre, det er, at vi i virkeligheden gerne isolerer den her til halve halveringstiden. Så første trick, det kan være at trække den her koncentration A0 fra på begge sider så får man 0 sådan sundhed, så der står ligesom en halv A0 minus A0, og en halv minus en hel A0, det svarer jo til minus en halv, så det vil sige, at det kommer til at se sådan her ud. Så kan vi jo virkeligheden bare gøre det, at vi dividerer med den her minus k på begge sider, og så får vi sådan set vores til halve til at se sådan her ud. Så det vil sige, at halveringstiden for 0 det vil være startkoncentrationen divideret med 2 gange hastighedskonstanten. Og kigger man på det grafisk, så vil en 0. reaktion se ud på den her måde. Og hvis man går ind og aflæser de her halveringstider, så vil det så sådan her ud. Så man kan se her, at det der dybest set sker, det er, at jo lavere koncentrationen bliver, jo lavere bliver halveringstiden også. Så tjek på 0. orden, så prøver vi at gøre det samme for første orden. Der har vi et andet hastighedsudtryk og et andet funktionsudtryk, med definition på, hvornår vi ligesom er nået til halveringskoncentration, det er det samme. Så vi indsætter dette i funktionsudtrykket. Og så får man noget, der ser sådan her ud. Og igen vil vi jo gerne isolere den her halveringstiden. Så det første vi kan gøre, det er, at vi kan trække den her LN til startkoncentrationen af fra på begge sider. Så får man noget, der ser sådan her ud på venstre og højre siden. Og her på venstre der vil vi så lave et lille træk inde i vores logaritme her. Der vil vi bruge den logaritmeregnregel, der siger, at hvis man har sådan en brøk, så kan man også opskrive sådan en brøk som logaritmen til tælleren minus logaritmen til nævneren. Så det vil altså sige, at vi kan skrive det op på den her måde. Og det er jo ganske smart, fordi så kan vi jo se, at jeg så går ln til a0 det er jo ligesom ud. Og så ender vi med, at der bare står, at minus ln til 2, det er minus k gange t halve. Og så hvis vi dividerer med minus k på begge sider, så får vi ligesom isoleret vores til halve halveringstid. Så den bliver ln til 2 divideret med hastighedskonstanten. Og for en første organisation, der får man en reaktion, der ser sådan her ud, hvis man plotter koncentrationen af A over tiden. Og hvis vi går ind og aflæser, hvor er vores halveringstider, så kan vi se noget ret sjovt, nemlig at halveringstiderne her, de er sådan set lige store, lige meget hvorfra man ligesom starter, så lige meget hvilken koncentration man ligesom tager udgangspunkt i at halvere, så har man altså præcis de samme halveringstider. Og det kan man også godt se udtrykket, fordi ln2, ja, det er jo bare et tal, og k, det er jo hastighedskonstanten, som er konstant for den reaktion, man kigger på, så den ændrer sig jo heller ikke. Så det er noget lidt specielt ved første ordens reaktioner og salveringstid. Og den sidste, anden ordens reaktioner, det er den samme procedure. Nyt hastighedsudtryk, nyt funktionsudtryk og igen samme definition for den her halveringskoncentration. Så den indsætter vi i funktionsudtrykket, og så får vi noget, der ser sådan her ud. Så en øh, divideret med den her brøk, som er A0 over 2, øh, og det ser jo ikke så nice ud, så der kan vi starte med at gøre det, at vi lige bruger den regel, at hvis man dividerer en brøk med en bryg, så svarer det til, at man i stedet for at dividere med bryggen hernede, ganger med den omvendte. Altså, at vi får 2 divideret med A0. Okay, når det er på plads, så kan vi måske se, at det er smart at trække den her 1 over A0 fra på begge sider. Så får vi dette, og 2 øh, over A0 Minus 1 over 0 ja det er jo bare 1 over a0, og så kan vi få isoleret vores halveringstid ved bare at dividere med k, altså således her. Så halveringstiden for andenordent reaktioner, den er altså 1 divideret med startkoncentrationen gange hastighedskonstanten. Og rent grafisk, så ser det sådan her ud, når man har en andenordent reaktion, og går man ind, og undersøger, hvor de her halveringstider er, så kan man se, at for andenordens reaktioner, der sker der sådan set det, at jo lavere koncentrationen bliver, jo længere bliver halveringstiden. Så vi har ligesom de her tre cases med 0-orden, der blev halveringstiden kortere jo lavere koncentration var. Med første orden var det konstant, og med anden orden, der blev de længere. Så det er en sådan meget visuel måde at se det på. Og så kan man selvfølgelig teste, når man har noget data, hvorfor en af de her halveringstider passer ligesom med det data, man har, og så kan man afgøre, hvilken orden af reaktion man har. Så skal vi til initialhastighedsmetoden. Den går dybest set ud på, at man måler ens hastighed så tidlig i reaktionen, som man overhovedet kan, og så laver man en del forsøg hvor man varierer en startkoncentration, og så ser man ligesom på hvordan man udvikler den her hastighed når man har forskellige startkoncentrationer. Og det kan særlig være praktisk at gøre, hvis man har med en reaktion at gøre, der har et ret kompliceret sådan reaktionsforløb, som måske ikke har den samme orden hele vejen gennem reaktionen, men så kan man i hvert fald bestemme den lige starten. Så som sagt, vi vil prøve at variere vores startkoncentrationer og måle vores hastigheder. Så lad os sige, at vi laver et eller andet forsøg 1, øh, og hvis vi har en eller anden bestemt koncentration af, A, så ved vi, at den bliver indsat her i vores hastighedsudtryk og ser ud på den her måde. Ideen er så, at hvis vi laver et næste forsøg, og så siger vi, at i det her forsøg 2, der fordobler vi vores startkoncentration, så kan vi jo indsætte det i vores samme hastighedsudtryk, og så får vi jo hastighedsudtryk, der ser ud på denne måde. Men pointen er så at det kan vi jo prøve lige at se, om vi kan gøre lidt pænere. Og hvis man tager 2 i 0, så giver det ingenting, ligesom at A i 0 heller ikke giver noget, eller det giver 1. Så det vil sige, at der er ikke rigtig nogen forandring, hvis man har en 0. ordensreaktion, at man har fordoblet sin startkoncentration. Hvis man har en 1. ordensreaktion, så får man ligesom 2 i første, Så det vil jo sige 2 gange det oprindelige udtryk, man sådan set havde herover, og hvis man har en anden reaktion, så får man to i anden gang det oprindelige udtryk, man havde herovre. Så det vil i virkeligheden sige, at hvis man sammenligner hastigheden i det første forsøg her, med hastigheden i det andet forsøg, så kan man se, at hastigheden i forsøg 2 her, enten skal være præcis det samme som i forsøg 1, så har man en 0. ordensreaktion, det skal være dobbelt så meget, så har man en første reaktion eller fire gange så meget, 2 i anden, så har man en anden ordensreaktion. Og de her 1, 2 og 4 tal, de kan selvfølgelig ændres, hvis man ikke laver en fordobling, hvis man laver noget andet, så vil det jo være det andet tal, man opløfter i 0. første eller anden potens. Men det er ligesom det, der er tricket. Så lad os tage et eksempel med initialhastighedsmetoden. Så her der har vi en reaktion, hvor ammoniumsyren bliver omdannet til urea, og vi har målt nogle startkoncentrationer af ammoniumsyrenaten og nogle initialhastigheder ved tre forskellige startkoncentrationer. Ganske udmærket. Så kan vi gå hen og kigge på vores hastighedsudtryk for 0., første og anden orden og konstatere at hvis vi kender vores initialhastighed og vores startkoncentration, så kan vi lave en regression hvor vi ser på initialhastigheden versus startkoncentrationen og hvis den er 0. orden, så er den sammenhæng konstant. Hvis den er første orden, så er den her sammenhæng lineær. Og hvis man i stedet for at kigge direkte på startkoncentrationen, i stedet for at kigge på startkoncentrationen opløftet i anden så vil det være lineært, hvis man har en anden ordens reaktion. Så er det jo bare at lave nogle plots. Og de kunne se sådan her ud. Så med den grønne her, der kan vi tjekke for 0. og første orden. Og den er ikke konstant. Det plejer at være meget nemt at se, om noget er konstant eller ej. Det er jo godt lige noget, der egentlig var sådan lidt lignende, at sådan er i til sådan agtig okay ud, men punkterne sådan ligger lidt off, og da der kun er tre, der kan det være et sådan ret dårligt tegn. Så det er i hvert fald værd at sammenligne med den lyserøde her, og der kan man se, at dataen den passer altså noget bedre på, og vi får et meget bedre fedt. Så ud fra den her initialhedsmetode, der vil man bestemt sige, at vi har nok at gøre med en anden ordensreaktion i det her tilfælde. Så sådan kan man gøre det. Næste video, der undersøger vi nogle nye koncepter dybere inden for reaktionskinetikken. Man kan inde på hjemmesiden finde noter, quizzer og mange flere ting. Og tak til Novo Nordisk for at støtte A-niveau-serien her.